og du er lige faldet i søvn, ikke? Og så får du ligesom prik der. Det hører ikke hjemme der. Det er klogt at lære at få noget restitution, altså sove godt. Og sove godt, det er ikke for alle. Det kan jeg godt afsløre for jer. Der er mange, der ikke sover godt. Og en god regel for der, hvor vi sover, det er ikke det rum, vi skal tage diskussionerne i. Og der er slet ikke skænderierne. Det er klogt at holde det rum helligt, sådan det er det rum, der er tryghed i. Det er ikke der, vi pludselig prikker på hinanden, når du er faldet i søvn, og så siger, hov, forresten, den der attitude, du havde i morges ude på badeværelset, det synes jeg kraftedeme, du er for dårligt. Og du er lige faldet i søvn, ikke? Og så får du ligesom prik der. Det hører ikke hjemme der. Der må man have noget voksen holdning til det her og sige, prøv at høre, der er noget, som jeg har brug for at tale med dig om, kære voksen partner i mit liv. Kan vi ikke lige tage den, når vi lige har ordnet efter aftensmaden eller et eller andet, så vi ligesom får ro på det her. Kan I følge mig? Fordi hvis vi går i seng med uafsluttede ting, så kan I bare regne med, at I kan sove i 8 timer, og så stå op stadigvæk og være trætte.